jeg vil gerne fortælle, hvad reglerne går ud på. Ja, vi har et pigehold. Det er dem med den pinke mikrofon. Og vi har også et drengehold, og det er den med den blå mikrofon. Dem her er alle pigepoengene, og her der er alle drengepoengene. Og det er Grieg, som der styrer alt det der med poengene. Først spiller du et stykke på klaver og roer. Er stykket komponeret af Grieg eller ej? Rigtigt svar giver 1 point. Forkert svar giver 1 point til modstanderne. Ja, og til allersidst, så ser vi hvem der vinder. Og dem der vinder får en tivoli-billet. Og der er også en koncert. Og oveni får man også en tivoli-tur. Ja, men jeg tænkte lidt, at vi kunne lige så stille godt gå i gang. Ja, så lad os gå i gang. Nu skal vi se, hvad nu de gælder. Ja. Yeah. Og pigehold. Det er, at hvem er det? Ja. Yeah. Hvad siger du? Okay. Vi siger, det er fra Edvard Grieg. Ja, yeah, det var helt rigtigt. 1 point til pigerne. Giv en stor hånd. Men ja, drenge. I kom lidt bagud lige her med det første point. Ja, altså, vi kendte godt Norges dans. Men altså, vi kunne bare, hvis vi hører altså den der selve, hvad den hedder, så kan vi godt huske det. Åh, det var altså alt sammen din skyld. Nej, det var din skyld. Nå, jeg kan ikke, du må heller sætte 1 point til pigerne. Jo. Ja. Og det var pigerne, Aurora? Ja, det var det. Okay. Jeg tager det hvide kridt. 1 point til pigerne. Ja. Jeg synes, det er næsten for godt, at vi bliver nødt til at tage en til klap til. Aurora, kom så, en til klap. Ja! Yeah. Lad os gå til næste. Thank you.
Nu skal vi jo se, hvad de nu svarer. Ja, drengehold. Ja, hvad siger I? Ja, vi siger, at det er fra Edvard Grieg. Bumsikker, det er vi bumsikker, ikke? Men desværre, det var altså forkert. Nej, drenge, hvad er det, I tænker på? Det er jo selvfølgelig Johann Sebastian Bach. Ja, det er det. Wow, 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 wow. Nej, pigerne, de svarer simpelthen et til point. Igen en stor hånd til pigerne. Nå, Grieg, du må hellere krydse af igen ved pigerne. Ja, det skal jeg nok. La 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 la. Nå, ja, det var pigerne igen. Sikke noget. Ja, det må være meget heldigt for dem. Ja, ja. Drenge håber altså at komme lidt foran pigerne, de er snart at være overvinder. Ja, det var jo så pigerne, der fik et til point. Ja, men skal vi gå til næste? Det synes jeg er meget godt i. Så. Ja, vi skal lige en gang videre, men jeg er ret tørstig, fordi jeg snakkede så meget, synes jeg i hvert fald. Og så er jeg ret tørstig, så jeg drikker altså lige en gang i et glas boble. Ja, så kan vi gå videre. Og jeg har taget Nora frem lige nu, og jeg satte en sådan en flap på. Så man kan ikke se, hvad det hedder, eller hvem der har skrevet det. Så lad os bare komme i gang. Forkert, så endelig, dreng. Nu handler endelig for et point. Giv lige en stor hånd til drengenes allerførste point. Kom så! Ja, Grieg, nu skal du skrive et point til drengene. Javel! Og drenge, hej. Men alligevel, altså, pigerne er stadig foran. Ja, det er det altså. Ja. Yeah. Og det var morgenstemning af Grieg. Og bare lige for at sige, vi har også en hund her med. Og den hedder Lulu, og den er også med, og lige nu så slapper den bare af i solen. Ja. Yeah. Men skal vi ikke komme videre med den her quiz? Ja. Så går vi til næste. Thank you.
det var så den her. Og nu skal vi jo se, hvad nu trollene svarer. Ja. Drenge, hvad siger I? Ja, vi siger, at det simpelthen er Mozart. Ja, det er Mozart. Hold da op. Det var rigtigt. Giv en stor hånd til drengene. Men piger, det var desværre forkert. Ja, men nu har jo drengene også fået 2 point. Det var... Nu er det simpelthen lige. Grieg, sæt 1 til point. Ja. Og 1 til point. Ja, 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 ja. Lad os sørge med noget af det lige. Ja. Ja. Og det var jo så lige. Så nu skal vi jo til en til quiz. Situation. Og ja. Ja, det er jo piger. Hvad vælger I? Ja, vi siger, at det var Edvard Grieg. Ja, det er Edvard Grieg. Og det var rigtigt. Kæmpe hånd til pigerne! Og desværre, dreng, I vandt desværre ikke Tivoli-billetten. Men Grieg, sæt lige en gang et hak til pigerne, så får de sammen 3 point. Nej! Pigerne, I vandt! Tillykke, tillykke, siger jeg bare. God held og lykke, Tivoli. Ja. Og I skal jo selvfølgelig få en Tivoli billet hver. Nej, hvor ser den flot ud. Ej, hvorfor en skal jeg vælge for løsløsene? Nå, men har I tænkt lidt over, hvem I gerne vil tage med til Tivoli? Ja, det har vi faktisk. Jeg har tænkt lidt, at jeg skulle tage dig med. Åh, tusind tak, tusind, tusind, tusind tak. Så kom jeg lige med i Tivoli. Ja, men hvem er dig, Trold? Hvem vælger du? Ja, jeg havde jo tænkt at tage dig. Åh, tusind tak. Jeg vidste bare, jeg kunne stole på dig. Nå, jamen, jamen, jamen dog. Så så gik det jo faktisk ret godt, og alt endte med at komme i Tivoli. Men Trolle, hvem tror I, der kommer faktisk 2 gæste mere i Tivoli? Hvem tror I, det er? Vi kan simpelthen ikke gætte det. Det er mig og Grieg! Ja! Yeah. Så kom vi jo alle sammen til Tivoli, og vi ses i Tivoli. Vi ses!
Slip på trøjenæsen. Så sætter jeg den altså.